Der er forskellige aspekter, der er vigtige i arbejde med animation og børn. Der er stimulering af det kreative tankesæt, som er meget vigtigt, den tekniske mestring, og der er didaktiske og pædagogiske overvejelser. I lejen med de æstetiske og kreative processer opstår der små gaver, der kommer drøsne i form af tegn på dannelse og læring. Det kan blive en hel sport at finde de små gaver. Den kreative frembringelse tager sit udspring i de æstetiske påvirkninger, vi får gennem alle vores sanser. Indtrykkene laver os i vores erindringer i krop hele tiden og gennem hele livet. Det er også til disse sensninger mere faktuel viden faktisk hæfter sig fast. For at få adgang til dette kæmpe bibliotek af kreativt råstof, må vi huske at lytte til børnene og opelske deres evne til at følge impulsen og lade den ene tanke tage den næste. Glemme al sund logik for en stund og opleve glæden ved at se noget, der ligner noget, man måske har set før, eller ej, det der, det ligner, eller det der, det er ligesom, og noget nyt opstår. Eller man føler suset ved synet af en papkasse, og tankerne tager fat. Den kan blive dit hus, en bil, en tidsmaskine, en rumraket, en planet. Ja, find selv på flere. Det unikke fremkommer netop ved, at individet bruger og blander sine subjektive sensninger og konkretiserer dem. Gennem lejen og kunsten kommer indtrykkene til udtryk. Lejen og den kreative proces har det samme væsen. Den starter som regel ud i en ramme. Det kan være far, og mor, børn eller branden på Antonis. Og rammen er et godt afsæt, men man må huske, at den heller ikke må låse tankerne inde. Hvordan har vi så gjort rent praktisk og teknisk? Altså, vi bruger iPads og en gratis app, der hedder Stop Motion Studio. Det er nemmest, hvis iPads er i ro under optagelsen, så det er en god idé med holder til dem. Men holderen kan være et bord, hvor iPad-kameraet lægges lige ud over kanten, og så lægges der ting på gulvet til at animere og filme. Det kan også være en papkasse eller en skraldespand, hvis man for eksempel filmer ting eller børnene selv. Og gaven, der er lige her, er muligheden for at tænke ud af boksen. Fuske lidt, som Lene Tankegaard siger. Og børnene elsker at lede efter den slags løsninger. Så lægger man noget under kameraet, eller stiller noget op foran kameraet, og så flytter man lidt og optager lidt og flytter lidt og optager lidt og flytter lidt og optager lidt. Der skal mange ryg til en bevægelse. Man kan eventuelt tage et barn op og lege det er en dukke, der skal løfte armen og vise, hvor mange ryg, der skal til den bevægelse. Men det er ikke så vigtigt for børnene, at de ved det. Det kommer, når de begynder at arbejde med det. Børnene arbejder sammen i små grupper, hvor nogen flytter og andre trykker. Og her er den lille gave. Den hedder samarbejde. Pædagogerne vil gerne prøve så mange teknikker som muligt. Så vi animerede børnenes tegninger. Vi animerede børnene selv. Vi animerede legetøj, papfigurer, remoulade og noget, der lignede vand. Alle børnene prøvede alle de forskellige scenarier. Man gør sig også nogle pædagogiske overvejelser. Jeg har gennem tiden udviklet noget, der hedder filmpluderen. Det er fordi, en animationsfilm er et sprog, der skal udvikles på samme måde, som sproget gør hos mennesker. Børn pluder jo forståeligt, men vi roser dem for det alligevel, selvom det faktisk kun er mor, der kan forstå det. På samme måde skal vi værdsætte børnenes filmpluderen. De går på opdagelser og afprøver uden det helt store mål og med. Børn elsker for eksempel at putte hænder og fødder ind foran kameraet. Det er et eksperiment og en god måde at forbinde sig personligt på det projektet og lægge kunstnerisk råstof på lager. I legekunst fik vi en periode med børnene, og på et tidspunkt spørger de, om man kan tage hænderne væk igen, så den oprindelige idé står klart tilbage. Og det kan man jo sagtens. Og måske er der her en lille gave, der hedder kognitiv udvikling. Der er en afkodes medie, og vi undersøger den sammen. Man kan sige, at der er også her et forhold, den erfarne og novisen. I legekunst er der en læringsstrategi, der hedder 75%-25%, der går ud på, at kunstneren i første del af forløbet har 75% af initiativet, som forløbet skrider frem, overtager pædagogen de 75% af initiativet. Den samme model kunne også overføres til forholdet mellem børn og voksne. Den voksne har et overblik og kan vise vejen. Man kan sige, at i begyndelsen er det 75% pædagog og 25% barn. Men man skal som voksen vokse med opgaven og give slip på egne forventninger og lade børnene overtage lige så stille, så det omvendte forhold opstår. Ikke at børnene nødvendigvis mister opgaven ud fra et voksenperspektiv, men at de har lyst til det. Leg med i processen og hold udkig efter gaverne. Og hverdagen, den trænger sig på, når legekunst er væk. For legekunst er jo en ekstraordinær situation. Kan man overhovedet forestille sig, at der er plads til noget lignende i en hverdag? Jeg er meget imponeret over den præcision og nøje planlægning, der skal til for, at en børnehave fungerer i dag. Da vi tog børnenes film ud fra Tejlgårdens iPad, så vi til vores store glæde film, som ikke var lavet under legekunstforløbet. Her kunne man sige, at det var i hvert fald 100% pædagog. Der var en film, der snilt kunne hedde Bord Det er en genial, simpel ramme, som er let og hurtigt at gå til. Og der kunne laves mange variationer over temaet. Fra den almindelige bordopdækning til en uhyggelig bordopdækning med mus og slanger og over med æblerne, eller måske bamsernes vilde fødselsdag på bordet eller var der ellers kunne falde børnene ind. Så der igen opstod en 75% børn og 25% pædagog. Igen en træning i at lade tankerne løbe og se dagligdags ting med nye øjne og lade en samskabelse ske. Lille Peter Æderkop tog også frem. Det er en velkendt sang med en enkel handling. Her kunne man også godt forestille sig nye oplevelser for den lille Peter, som børnene fik lov til at finde på i samskabelsens navn.